Og velkommen til Dorthes børneopskrifter. I dag der har jeg taget Alexander med i køkkenet. Og det har jeg faktisk, fordi han er en dansemus. Og udover det, så skal vi faktisk lave Alexanders livret i dag. Ja, vi skal nemlig lave spaghetti carbonara. Men vi laver den i en lidt anderledes version, end den man oftest finder. Fordi vi bruger kylling i stedet for skinke. Men det man skal bruge til retten, det er, at man skal have en pakke æg med 10-12 styk. Så skal man bruge bacon i tern. Man skal bruge løg. Man skal bruge mælk. Så skal man bruge kylling, som jeg nævnte før. Vi har købt kylling i inderfilet, for så slipper vi for at skære det i stykker bagefter. Man kan også sagtens bruge en kyllingfilet, så skal den bare skæres i mindre stykker. Så skal vi bruge spaghetti. Helt almindelige lange spaghettier. Det er nemlig det, vi bedst kan lide til den her ret. Og så noget parmesan, som skal bruges til at komme oven på retten til sidst. Og der kan man også godt vælge at bruge en frisk parmesan, som man selv river. Vi tager den her, for det er nemmest. Og den her ret, den er simpelthen fantastisk at lave, hvis man har rigtig travlt i dag. For det går hurtigt. Så følg os. Og det vi starter med, Alexander, det vi altid starter med, når vi er i køkkenet, det er, at vi skal over og vaske vores hænder. Ja. Vi skal have skåret vores løg, og det gør vi ved, at vi skærer den her knold af, der er til for enden af løget. Så er lige den af. Sådan der. Så er der sådan en god flade løg, kan ligge fast på, og så kan vi lige skære det halvt over her. Nu tager Alexander så for tøjene, for det kan godt begynde at svige lidt. For os, der ikke er så sarte, så kan vi begynde at hive skallen af her. Og det gør man ved, at man lige bryder ind her og hiver. Så fjerner man nærmest løgets jakke her. Sådan der. Og man gør det samme med den anden. Og der gik jeg ikke nok med. Den er lidt træls, den her. Sådan der. De kan drille en gang imellem. Okay. Ja. Så skal løget skæres i tern. Og det gør os nemmest ved lige at skære nogle gange ind her. 3-4 gange. Og så vender man løget og skærer den anden vej. Så falder den ned som små firkanter. Og vi kan tænke, om Alexander han har lyttet efter. Han kan jo prøve med den næste. Sådan der. Vi hælder det ned her. Og så kan Alexander få lov at prøve med den næste. Værsgo. Du starter med at skære ind der. Så er løgene skåret. Det var godt, Alexander. Så kan vi sætte den på varmen her. Og hvis du lige putter lidt olie ned i. Vi kan hælde den lidt, så de kan se, hvor meget du hælder i. Lidt ud over det hele. Så meget fint stop. Og peber. Peber, mere. Sidste. Det er godt. Og salt. Bare lidt mere end det. Meget fint. Super. Og så må du gerne tænde for varmen. Og vi sætter den på middelvarme. Så midt imellem. Så får vi brug for sådan en til at røre rundt. Meget fint. Og det skal faktisk bare stå sådan her, indtil løgene de er blevet sådan lidt lysebrune. Og mens løgene er ved at stege hernede i stegegryden, så har vi puttet lidt vand i en almindelig gryde. Og det skal vi have op i kog, for det er det, vi skal have vores spaghetti ned i.
Og det koger hurtigere, hvis man putter låg på. Men inden vi gør det, så putter vi lige lidt olie ind. Og lidt salt. Olien putter vi i, fordi det gør sådan, så spaghettierne ikke sætter sig sammen. Og saltet putter vi i, fordi det giver en god smag. Så får vi låget. Ja, så er det blevet dejligt brune. Ja, det lyder godt, Sander. Så skal vi faktisk have noget kød i. Mm. Vil du putte vores kylling i? Den. Ja. Bare hæld bunden i vand. Du kan jo se godt ud. Rør ved kødet, så skal du lige have vasket dine hænder. Så rører jeg lige rundt her i mellemtiden. Sådan der. Kød og løg blandet hernede. Og man kan se, at det er færdigt, når kyllingen den begynder at blive hvid. Lige nu er den helt lyserød. Så. Mens det her det står og syder i gryden, så vil Alexander og jeg gå hen og lave den sovs, der skal hældes over til sidst. Nu skal vi til at have vores æg i, og det vi gør, når vi skal putte æg op i den store, i den store skål, det er, at vi først starter med at slå et æg ud i den lille. Lige tjekke, om der er skal dernede, for det gider vi ikke have i retten. Og hvis der ikke er skal i, så kan vi hælde det op i den store. Jeg viser lige, hvordan man gør. Så den ud. Ned i den lille. Jeg tjekker lige, der er ikke nogen skaller i, og så putter jeg ægget op i den store. Vil du prøve at gøre det samme, Hector? Ja, jeg kan prøve. Godt. Ja. Det ser fint ud. Du slap for skal. Så hælder du den op i en små. Og det gør vi med alle æggene. Nu har vi puttet alle 12 æg op i skålen. Nu skal vi have cirka en halv liter mælk i, og jeg måler det altså ikke, men jeg har en helt fyldt mælk her, og så prøver jeg sådan lige at veje af halvdelen. Lige lidt mere. Og Alexander han rører på livet løs, og den skal sådan gerne piskes lidt. Ja. Og mens Alexander han pisker, så putter vi noget parmesanost ned. Cirka en halv pose af sådan en slags her. Ned med det. Slå på den, så det sidste kommer ud. Og du må gerne røre godt rundt, Alexander, så finder jeg salt og peber. Lille salt. Og lidt peber. Og så skal det bare piskes grundigt. Så fint. Og man bliver ved indtil at det er sådan en gul masse, hvor man ikke kan se nogen æg nede. Det er godt, nu skal vi have rørt lidt rundt i vores kylling og bacon. Og noget af det er ved at være blevet lidt hvid, men det er ikke det hele, så det er ikke klar endnu. Til gengæld kan vi høre, at vores gryde koger herovre. Det bobler, og vi skal have puttet noget spaghetti i. Jeg bruger cirka halvdelen af en pakke. Og efter få sekunder kan man sådan skubbe det ned. Det er rigtig vigtigt, at alle spaghettierne bliver fuldstændig dækket af vandet. Hvis nogen af dem kommer til at stikke op over vandet, så bliver de hårde. Nu er de alle sammen dækket. Så sætter jeg låg på. Og de her spaghettier, de skal koge i 12 minutter. Det er lidt forskelligt fra pak til pak, så man skal lige have kigget på pakken, hvor lang tid de spaghettier, man vælger, de skal koge. Men det er det 12 minutter. Nu har spaghettierne været hernede et par minutter, og det er en rigtig god idé lige at få rørt rundt i det.
og lige sørge for at få dem skilt ad. Sådan der. Så sætter vi låg på igen. Og lader dem være. Nu er pastaen kogt færdig. Man kan lige tjekke den. Se at den er dejlig blød. Og det passer rigtig fint med, at vores kylling og bacon også er stegt færdig. I kan se, at det er blevet helt hvidt. Så nu skal vi have hældt vandet fra vores pasta. Og det gør vi ved at hælde det hele op i en pastasi herovre ved vores vask. Pastasi. Og vi hælder vandet ned i her. Sådan der. Og ryster det godt. Det går meget godt. Vi ryster, så alt vandet kommer ud. Og her pastaen op i gryden. Og så skal vi have hældt vores pasta over i den stegegryde, hvor vi har vores kylling og bacon. Og så hælder vi vores pasta op i gryden her. Alt sammen. Og det kan være svært at få det hele med. Vask med den her. Så vender vi det lige sammen her. Får det blandet godt. Og så skal vi have hældt det hen over det sovs med æggene og mælk og parmesan, som vi lavede, mens at det hele det stegte. Og det kan være fint lige at blande det en ekstra gang lige, for sikkerheds skyld. Så osten ikke bare ligger op for oven. Man hælder det over her. Sådan. Og så skal det blandes. Og så vil æggene lige så langsomt sætte sig fast på vores pasta her. Sådan der. Det får lige nogle minutter sådan til at stå her og til at størkne lidt. Nu har jeg stået og vendt retten her i et par minutter. Og det ægget er begyndt at sætte sig fast på vores pasta. Jeg ved ikke, om I kan se, at det ligger som sådan nogle små klumper, der har sat sig fast til pastaen. Der er ikke længere noget flydende hernede. Så længe der er noget flydende, så er man altså ikke færdig. Nu er der ikke længere noget flydende hernede. Det betyder, at vores ret den er færdig. Er du ved at være sulten, Sandra? Mm. Ja, betyder det ja? Yes. Er vi klar til at smage det? Lad os smage. Så er Sandra. Så er vi færdige. Vi skal smage. Får lidt vand i glasset. Ja. Det ser godt ud. Det ser rigtig lækkert ud. Skal vi starte med en lille portion? Se om vi kan lide det. Ja. Jeg tror ikke, jeg fanger noget kylling til dig. Sådan der. Den har gemt sig. Det blev vist ikke nogen lille portion. Husk at like og subscribe og tryk på klokken ved siden af. Den giver en meddelelse om hver gang der kommer en ny video. Tak for det. Hej. Hej.